Så lige prøve at løfte dine hænder sådan helt op over hovedet på det her. Se det der splitsekund, vi kommer ned og rører. Det er et splitsekund, vi rører. Det er som om det er sådan en kugle energi, hvor hænderne bare eksploderer fra hinanden. Det er et splitsekund, vi rører, så flyver hænderne bare 20-30 cm fra den bare siger... Så er den der lige præcis. Vi så også bare, at holde dem op der gang. Se det der splitsekund, vi kommer ned og rører. Det er et splitsekund, vi rører, så eksploderer hænderne bare sådan 20-30 cm fra den bare siger... Så er den der lige præcis. Hvad sagde du? Karen. Hedder du Karen? Nej. Hvad hedder du så? Karen. Okay. Jeg kan sådan tænke over, at sådan en appelsin, den er faktisk sådan lidt nede. Appelsin er sådan, at de er dyre, og man skal grine. Sætter det også på nogle gange, så er de sure, og... Men så er det bare, vi har hypnose, men hypnose, det er bare det, det er jo det, hypnose er bare, så er det en hypnose, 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 ja. Nemlig. Der var slukknappen, da. Lige nøjagtigt. Ja. Sådan så lige pludselig, så kommer man til døden, og siger... Snakker vi tøj sådan tit til dig, eller?